Med lidt, så vi var bare på det. Ja. Men hvis det nu er lige med det, så sætter vi det her sådan på. Og det gør vi bare for, at ja, det er lettest at bruge den samme frit. Ja. Som vi altid. Så har vi virkelig blivet sikker på, at det gør det også. Ja. Med lidt, så. Det var det. Det var det. Og så er det ellers temperaturstyrene der. Ja. Men det er ikke nødvendigt. Ja. Så vi kører den bare ned. Ja, okay.